Hej og velkommen til Synoter. Jeg er Signe, og det er mig, der guider dig gennem at sy dit yndlingstøj fra bunden. Og i den her video, der skal vi se på, hvordan du bruger brysttape til at få styr på, at brysterne de sidder på plads, hvis du skal have noget tøj på, som du ikke kan have BH på indenunder. Og tøj, du ikke kan have BH på under, det kunne fx være en kjole som den her, hvor der er en dyb rygudskæring, og hvor skuldrene de er bare, sådan så en BH på tværs her, eller stropper fra BH ned over skuldrene her, det vil være i vejen at få hele designet til ligesom at falde til jorden og ikke se lige så pænt ud. Det kunne også være en kjole som den her, hvor man egentlig godt ville kunne have stropperne for BH'en, men hvor båndet hernede på tværs af ryggen ville komme op over den her udskæring og være synlig herinde i det her fine hul, der er lavet. Og det vil ødelægge den detalje, der er med den her cutout detalje, og vil være ærgerligt for kjolen som helhed. Det kan også være, at det bare er en top som den, jeg har på her, hvor det vil være irriterende med stropperne på BH'en. Og der kan du ofte lave et lille trick. Jeg har en BH på under her, den er samlet omme i nakken, så stropperne er trukket ind. Det kan du nogle gange gøre, men som du kan se på kjolerne her, kan du ikke altid gøre det, og så er du nødt til at gøre noget andet. Det andet, det kan være brysttape, og det er det, vi har gjort i det Synoter magasin, de her kjoler, de kommer fra. Der har vi tapet brysterne op på plads med brysttape, så vi får løftet brystet op der, hvor det ville have siddet, hvis der havde været en BH, der holdt det på plads. Så passer det med indsnit og med pasformer, og så sidder tøjet lige så godt, som hvis du havde en BH på. Men det har du ikke, så vi slipper for at have BH'en til at fylde i de her dybe udskæringer, eller til at forstyrre i de her dybe udskæringer. Vi har brugt det her brysttape fra Aizu, som vi har været rigtig glade for, og som vi varmt kan anbefale. Og det vi så har gjort i den video her, det er, at vi har slået os sammen med Nina fra Book Couture brudekjoler, og fået hende til at hjælpe os med at vise, hvordan du bruger brysttape, men også hvordan du kombinerer det med sådan nogle skum BH-skåle, som er med til at give brystet en god facon og gøre det nemmere at få brysterne ensartet og få dem sat ensartet fast. Så enten med skumskåle eller udelukkende med brysttape, så kan du få dine bryster tapet op, så de sidder, hvor de skal, men uden at du har en BH, der forstyrrer designet i dine kjoler. Det du kan se i den næste del af videoen, det er, hvordan Nina og jeg vi bruger sådan nogle skåle her, skum BH-skåle, men uden bøjler og uden noget, kun skumgummi, hvordan vi bruger det til at forme barmen, og så bruger vi brysttape til at tape det op på plads. Så for at gøre det her, så skal du bruge nogle ting. Du skal bruge de her skumskåle, og du skal bruge noget brysttape. Der er forskellige typer brysttape. Vi har til fotoshootet brugt det her fra Aizu, og det var faktisk også det, vi brugte i videoen, da vi tapede de her skåle fast. Og det fra Aizu her, det er lavet i forskellige bredder, så der er den her, som er den smalle på 5 cm, og så er der en bred på 10 cm, og jo større barm du har, jo bredere skal du have. Og hvis du er i tvivl, så køb den brede, fordi den kan du altid klippe igennem i midten, så du får den lavet om til en smal. Det var den, vi brugte både til fotoshootet til magasinet her, og det var også den mig og Nina, vi brugte i videoen her. Brysttape fra Aizu, det kommer med sådan nogle små nipples skjulere her, som man kan sætte på hen over brystvorten, og der er klister på det runde her, og ikke klister på det her inde i midten, så man sætter det her på brystvorten, klister det på, og så behøver man egentlig ikke skålene her, så sætter man den her hen over brystvorten, og så taper man brystet op og holder det på plads med tapen. Det var det, vi gjorde til fotoshootet. Det var den her kombi, og det fungerede fint. Det, der er ved Aizu-tapen her, det er, at der står på pakken, at man kan have det på i 8 timer. Hvis ikke det er nok, så anbefaler Nina, at man køber noget kinesio-tape, som er sådan en slags sportstape. Det er ikke præcis det samme, men det kan det samme. Så der er sikkert nogle forskelle i, hvad der er på bagsiden og hvordan materialet er lavet. Men princippet er det samme. Det er tape, som er godkendt til at have på kroppen. Det er begge de her typer brysttape er godkendt til at være på kroppen.
og til at være på huden. Men det her kinesiotape, det kan man have siddende i længere tid. Det er altid en god idé at læse det på pakken og lige researche lidt på brandet og på, hvad det er, man putter på sig og teste det, inden man skal bruge det en hel fest. Men brysttape, den ene slags eller den anden slags, og de her skumskåle, og så viser vi i resten af videoen her, hvordan vi bruger de her skåle til at forme brystet, og tapen her til at tape det på plads. Med skålene her, der får man formet, man får formen sådan forærende lidt på en anden måde, end man gør, hvis man kun har de her nipple covers. Og det er noget nemmere at arbejde med, og nemmere at få begge bryster ens, når man har skålene, end hvis man kun har de her. Så det første du gør, det er, hvis du har skålene her, at du sætter dem over brysterne, og sætter dem der, hvor du gerne vil have dem. Og så tager vi et langt stykke tape, som vi sætter midt på brystet, og starter et stykke under brystet. Og det her første lange stykke tape, det er det, der laver løftet, og løfter brystet op til der, hvor BH normalt ville have holdt det på plads. Så til at starte med, der starter du midt på brystet, og får lavet det løft, du har brug for at få lavet. Og når brystet er løftet op, hvor det skal være, så skal vi have lukket enderne af den her skål af, og selv hvis ikke du bruger de her skumskåle, så er det også her, du tager de næste stykker tape. De behøver ikke at være helt så lange, men du tager et stykke tape på ydersiden af brystet, som er med til at holde det ind på plads. Og hvis du har skålene her, så er det med til at lukke enderne af skålene inde her under tapen. Og hvis du bruger de her skumskåle, så kan der være et lille mellemrum, men det betyder ikke noget, det gør ikke noget, det må der gerne være. Og har du ikke skålene, så er der ikke det her mellemrum, så går tapen helt tæt ind til brystet. Når du har sat et stykke tape på ydersiden, så sætter du et stykke tape på indersiden af brystet, så vi ligesom får lavet en ramme rundt om brystet, der lukker skålenes kanter inde. Og hvis ikke du har skålene, så får det formet brystet og får lavet den her yderste ramme, vi skal have formet brystet ind i. Og når rammen her den er lavet, så fylder vi ud med tape, sådan at der ikke er nogen steder, der ikke er tape. Vi skal have formet brystet ensartet, så det får en flot facon. Og hvis du lader der være huller imellem tapen her, så får du lavet buler i brystet, og det bliver ikke så flot. Så der skal tape over det hele. De her sidste stykker tape, vi sætter på, de behøves ikke at være så lange, så det første, vi sætter på, er langt, fordi det er det, der holder og løfter. Og de sidste, vi sætter på her, de er mest bare med til at forme og lukke huller, og de behøves ikke at være så lange. Og de behøves heller ikke at løfte. Vi har allerede fået løftet brystet, det vi gerne vil have. Og hvis du har udskæringer, der går ind i ærmegabet, eller udskæringer, der går langt ned i halsen, så kan du sætte de yderste stykker tape på en anden måde. Så kan du få dem formet, sådan at de passer med den udskæring, så du kan sætte den yderste, så den går ind over kroppen, hvis det er det, der er behov for i forhold til den udskæring, du har i din top. Og det samme kan du gøre med det inderste stykke tape, hvis du har en dyb skrå halsudskæring, der går langt ud på skulderen, så vil du også kunne sætte den skrå den anden vej. Og når du har fået det første bryst sat fast med tape, så skal du have lavet det andet bryst, og her starter du på samme måde med et langt stykke tape, som løfter i midten af brystet, og her er det vigtigt, at du holder øje med, at du får løftet brysterne ensartet, sådan at de kommer til at sidde i samme højde, så de passer under dit tøj. Og ellers er processen fuldstændig det samme. Du starter i midten, og så tager du et stykke tape på ydersiden af brystet, og et stykke tape på indersiden, for at få formet og holde på plads, og få lavet den facon på brystet, du gerne vil have. Og til sidst så lukker du af med tape i mellemrummene, sådan så vi får et helt glat og ensartet lag, hvor der er tape over det hele. Det er vigtigt, at der ikke kommer buler på tapen. Der må ikke være folder, hvor tapen ligesom lukker ned over sig selv. Det er vigtigt, at det er helt glat. Og så slutter du af med at sætte et stykke tape på tværs af kroppen i bunden af alle de her stykker tape, sådan at det kommer hen over enderne,
Så vi får et langt stykke, og det holder ikke noget, det holder bare enderne fra alle de andre stykker tape inde på plads, så de ikke kommer til at gå op. Over brystet, så skal vi have tapet til at passe med den udskæring, der er i kjolen, så hvis du har en kjole med en dyb udskæring foran, så skal du have det klippet til, og du kan selvfølgelig fra starten have en idé om, hvor din udskæring den går. Du kan eventuelt sætte nogle markeringer på kroppen, så du ikke får tapen sat forbi der, hvor udskæringen den går til, men du kan også gøre, som vi gør her. Tag kjolen på, eller toppen, hvad du nu skal have på, og så klippe tapen til, ligesom få den løsnet der, hvor den er synlig, og få den klippet til, sådan at den selvfølgelig ikke kan ses i udskæringen. Og du kan eventuelt tegne på tapen med et skrædderkridt eller et stykke sæbe. Hvis du har sådan en fast håndsæbe, så kan du tegne der, hvor kjolen den går til, og så tage kjolen af igen, før du klipper tapen af. Og du skal selvfølgelig have klippet tapen til i begge sider. Det er ikke sikkert, at du har fået sat den helt ensartet på, så det kan godt være, at det er noget forskelligt, der skal klippes af i begge sider, men du skal selvfølgelig sikre dig, at man ikke kan se tapen i udskæringen. Og når tapen er klippet til, så er du klar til at gå ud i verden i din kjole med dybe udskæringer, uden BH, men stadig med styr på brysterne. Det var det, jeg havde til dig i den her video. Det var ikke et sytip, så det havde måske ikke sådan direkte noget med syning at gøre, men ved at kunne bruge brysttape som et alternativ til BH, så har du mulighed for at kunne lave symønstre og sy tøj, som har nogle andre detaljer og nogle andre snit, end hvis du hele tiden skal holde styr på, at der skal være plads til en BH. Så ved at kunne gøre noget andet med dine bryster, end at holde dem på plads med en BH, så får du mange flere muligheder for at designe og lave forskellige symønstre og sy meget mere forskelligt tøj. Så god fornøjelse med det, og husk at tilmelde dig vores nyhedsbrev og abonnere på kanalen her, så er der mange flere sytips på vej til dig.